Godmorgen venner, og velkommen til her video. I dag er det tirsdag den... Jeg tager lige min telefon. I dag er det tirsdag den 11. oktober, klokken er 8:22 om morgenen. Og jeg tænker at lave noget morgenmad. Jeg har lige spist min mad. Jeg skal mødes med min veninde Emma om en times tid. Men det siger, at jeg skal gå herfra om en halv time, fordi jeg går. Men ja, jeg må høre, at jeg går i bad. Nå venner, det er mit outfit. Jeg skal simpelthen gå nu. Jeg har den her boleo på, som jeg har købt fra Pretty Little Thing. Jeg har aldrig nogensinde prøvet en boleo rigtig før, så jeg ved ikke, hvordan fuck man styler den. Men jeg har prøvet lidt. Jeg nåede ikke at få noget makeup på eller noget. I'm really stressed. Klokken er 9:15, og jeg skal mødes med Emma klokken 10. Ish. Ved Nørreport, og det tager omkring en halv time, så jeg kan tage at gå derud. Så det er ikke fordi, jeg er så fucked. Jeg kan bare gå lige, når jeg ikke behøver at løbe. Jeg har fundet Emma, og vi er kommet på Espresso House. Og det er super akavet for mig, jeg kan ikke mere. Hej, Erik. Hallo. Gud. Hallo, det er mig. Jamen Alec, vi har drukket et par øl. Ja. Du sidder sammen med nogle andre. Faktisk, du sidder faktisk sammen med to andre nu. Både Kæmer og mig, og du vælger stadig for at sætte mobil. Inger, hun har jo bestilt rosé, fordi at efter den første øl, der var hun ved at brække sig. Det er forresten en tirsdag, og det er rødt i kendtægtene. Vi skal blive nogen som helst form for stive. Er vi heller ikke. Inger og Jørninger, hvordan går det med jer? Skriv i chatten. Ellie953, hvordan går det med dig? Jamen, det går også godt. Alec har fået den flotteste kæreste. Det vil jeg bare sige. Det var fordi, jeg fik lyst til at vise jer hende, og så tænkte jeg, det vil hun nok ikke bruge sig om. Det vil hun nok bare sige. Hej venner. I dag er det tirsdag. Nej, det er det overhovedet ikke. Det er onsdag i dag. Klokken er 8:30. Ja, jeg skal hjem til Frit og besøge hende. Og så senere kommer Christine, hvor vi skal optage podcast. Og så ved jeg ikke, om jeg skal til onsdagskvist. Vi har sådan en gruppechat omkring, om vi tager hen på sådan en Nørre Bodega, som er et bar. Jeg tror nok, no shit, Inger. Jeg siger, at det ligger i ordet. Jeg så, at folk skrev om det i går, men jeg drikker ligesom også øl i går, så jeg ved ikke, om jeg også har lyst til at drikke øl i dag. Plus, at der er mulighed for, at de kalder mig på arbejde i morgen. Så det ville jo heller ikke være sjovt, hvis jeg så drikker øl i dag. Det må jeg lige se på til den tid. Men ja, det er egentlig planen for i dag. Nu skal jeg hjem til Frit. Jeg er kommet hjem til Frit, og jeg fik vildt meget lyst til pasta bolognese, så nu er vi i gang med at lave pasta bolognese. Og Frit er derovre og rydder op. Jeg føler, du nok stærkere i armene, der er så meget betrænet. Ej, tak. Ej! Hvor jeg tror du siger nej? Men der har jo så ikke eksamener, ikke? I kan lige se bolognesen. Det er mig, der har lavet den. Eller det er Frit, der har snittet alting. Og det er mig, der har bært alting rundt. Her har vi, er det skrige? Mhm. Er det blis? Og vi skal til at se noget partilederdebat. Det har også været svært i andre tider. Det er kloge ting, der bliver sagt her, men der er ikke en eneste, der har sagt vigtigt. Så kan man sige. Ja, hvis ikke man løser klimaet. Nå. Nå. Hej venner, jeg kommer hjem. Mit hår har aldrig set mere øv-agtigt ud. Christine er her legit lige om... Lige om 5 sekunder. Jeg skal lige have skiftet min trøje. Men ja, Christine er som sagt om lidt. Vi skal have optaget podcast. Så det skal jeg også lige gøre klar til. Jeg fik en rykker i går på min tandlæge. Det er fucking irriterende, fordi jeg troede, jeg havde betalt det. Så hvis jeg ikke har betalt det, så ved jeg ikke, hvordan man betaler det. Fordi jeg troede, jeg havde gjort det, men så har jeg gjort det forkert. Og så ved jeg ikke, hvordan man gør. Jeg fandt ud af, at jeg havde betalt den. Jeg havde bare betalt den lidt sent, så de havde sendt en rykker. Så for at de havde sendt den til den kom, havde jeg betalt den. Anyway, så jeg skal skifte trøje, fordi at jeg har spildt bolognese på den her, og det er fucking wack. Hello! Christine er kommet, og vi skal til at optage podcast. Er du med? Er du med? No, Jesus. Vi skal optage om romantiske ting. Der er en ting, jeg lidt overvejer. Ej, det kan jeg ikke sige. Jeg ved, at han vil synes, det selv er fucking pinligt, men igen, I'm your fuck. Jeg får altid den mikrofon, der virker, fordi at, jeg ikke kan håndtere den, der ikke virker. Så ingen er begyndt bare at give mig den, der virker. Så har vi optaget podcast. Klokken er 14:27. Vi ville egentlig have optaget 2 afsnit, men... I'm not in the mood. Altså, vi er det lidt... Depressing afsnit. Ja, eller vi kører det over på en god vinkel.
Så derfor skal vi også være lidt mere positive for mig. Vi er sådan lidt lige nu. Og nu har min chef spurgt, om jeg kunne komme på arbejde i morgen fra 8.30 til 16. Så det skal jeg i morgen. Klokken er 3:30. Og jeg tænker at tage hjem til Livi. Jeg var der tidligere derhjemme ved pigerne. Jeg tænker at tage hjem til dem, og så tage til den der onsdagskvist senere, tror jeg. Okay, hej. Du er ikke med i nogen af dem, undtagen den her. Jeg er kommet hjem til Livi, Gub og Frit, og det har været i noget tid. Vi har set Jane the Virgin, jeg har spist noget bolognese. Vi skal til at gå hen til baren. Livi is getting ready. Nå ja, Livi har fået lavet negle. Wow. Gub er hos. Men ja, vi er på vej over på bar. Jeg er virkelig træt. Jeg tænker, det bliver meget hyggeligt. Bare en enkelt øl eller sådan noget. Må se en lille musekat. Hej venner. I dag er det fredag. Sidst i sommer var onsdag. Det der med at ske var, at vi endte med at gå hen på baren, men så var der alt for proppet, og så gik vi igen. Og så var det torsdag i går, og der tog jeg på arbejde og var der i 7,5 time. Og så var jeg sammen med Anna, en af mine veninder, og Katrine, en af mine andre veninder. I dag vågnede jeg fredag, og jeg blev ikke kaldt på arbejde, og jeg havde ikke nogen planer, så jeg var sådan, hvad så nu? Så jeg skrev til Christine, og nu har vi bestilt billetter til at skulle se Don't Worry Darling i dag. Hvilket er very exciting, fordi jeg har ikke set den, og det er en Harry Styles film. Og jeg er sådan, jeg er overhovedet ikke i sådan humør, jeg har også været i bad, if you couldn't tell. Jeg er overhovedet ikke i humør til at drikke i dag. Det kan godt være, at jeg ender med at gøre det, det tror jeg ikke, jeg gør. Jeg er virkelig sådan, ugh. Og så kommer min kæreste også på besøg i morgen. Jeg har set ham der, Jonas Risvig. I don't know, ham der har lavet den der salsa og centrum og alle dem der. Han har åbenbart lavet en ny serie, som er på YouTube nu, som kom ud for 4 dage siden. Så den er lige ved at se lidt af og se om den er nice. For jeg kunne virkelig godt lide salsa. Så det gør jeg, mens jeg nåede min pizza snegl og kaffe. Okay, klokken er, at jeg skal gå om 2 minutter. Jeg har simpelthen taget nattøj på. Jeg er ligeglad. Jeg skal i biografen. Den der biblød var der også, da jeg var i bad. Og jeg sådan havde sådan en intrusive thought omkring, at der var nogen, der var brudt ind i min lejlighed og havde lagt en bombe, og det var den, der pippede. Men i virkeligheden er der bare nogle mænd, der arbejder herude. I kan ikke engang se, hvor grimt det er. Her kan I se det. Historien virker fucking god. Ja. Du kører mad. Der er absolut ingen her. Da jeg bookede plads, så var der kun 2 andre. It's gonna be very intimate. Vi kommer ind i biografen. Der er ikke kommet nogen endnu. Nej, det er sådan lidt sådan when life feels unreal situation. Yeah. Det er bare overdrevet mørkt. Sådan lidt dramatisk i forhold. Vi er i en biograf. Okay, så jeg lige kommer hjem fra filmen. Den var fuldstændig vanvittig. Den var virkelig, virkelig god, men den var virkelig sådan. Jeg tror, jeg havde ikke set traileren, så jeg havde ingen idé om, hvad det var. Jeg var sådan, oh Harry. Og så det var sådan en fucking psychological thriller. Det var jeg overhovedet ikke klar på, men den var virkelig, virkelig god. Mig og Christine kom ud af biografen, og vi var bare sådan, men hvad så med det her? Det må også være det her og det her. Og sådan bare sådan, ja, den var virkelig, virkelig god. Jeg kan huske, da der var sådan premieren, og Harry blev spurgt om sådan der, what's your favorite thing about the movie? Og så var han sådan, my favorite thing about the movie is it feels like a movie. Og jeg var sådan, hvad fuck snakker han om? Det giver ingen mening. Men nu har jeg set den, og det føles virkelig som en film. Eller sådan, den er virkelig sådan, den er fucking god. Og jeg vil prøve at overtage min kæreste til at se den med mig, når han kommer i weekenden. Det ved jeg ikke, om han vil. Fucking uhyggeligt. Jeg sad sådan her flere gange under filmen. Og sådan, det meste af filmen var jeg sådan, hvad? Så god. Så god. 10 out of 10 would recommend. Men jeg tænker egentlig bare at slutte videoen af nu, fordi at klokken er ved at være 7-8, tror jeg. Og jeg er virkelig træt. Jeg går ikke ud og drikker øl. Jeg havde lyst lige efter filmen, hvor jeg sådan, jeg skulle ud og drikke øl. Fordi at vi skal tale om det her. Jeg var sådan på et kæmpe high, men så kom jeg sådan ud af biografen og sådan ud i den virkelige verden. Og sådan, jeg skal bare sove, tror jeg. Jeg går en lille tur, og så vil jeg gå i seng. Jeg vil egentlig bare sige til kontakt, hvad I så med. Det har været en lidt blandet vlog, det her med sådan forskellige dage. Jeg håber, I nød den. Og så ses vi selvfølgelig i min næste video. Hej!